Hej alle sammen. I dag vil jeg fortælle om 5 dårlige jokes, som min ven ChatGPT har lavet til mig. Um, ja, jeg vil ikke grine. Jeg kan ikke grine. Men nu fortæller jeg bare de her jokes. Hvorfor kan skeletter ikke lyve? Fordi man ikke kan se lige igennem dem. Ja, det er meget dårligt, fordi den er griner ikke. Hvad sagde den ene væg til den anden væg? Vi, vi mødes på hjørnet. Fair. Hvorfor tog computeren til læge? Den har fået en virus. Øhm, Hvad kalder man en boomerang, der ikke kommer tilbage? En pind. Hvorfor kan man ikke stå på trapper? Fordi de altid er op til noget. Ja, det var virkelig dårligt. Hej hej.